Så traditionen tro, når jeg flytter ind et nyt sted, eller er på et eller andet stort hus et eller andet sted i verden, så plejer jeg at lave en lille video om, hvordan tingene ser ud. Og hvorfor bryde traditionen, når jeg flytter ind et nyt sted. Så vi skal lige kigge en tur rundt i min nye lejlighed. Vi starter her ved hoveddøren. Vi kommer ud i sådan en lille, ja, hvad kalder vi det, et bryggers. Så er det et bryggers, når den er så lille her. Nå, vi har et bryggers med de fornødne ting og sager. Og et eller andet, som siger, at jeg bruger utrolig meget varmt vand, lige meget om jeg ikke bruger noget vand. Nå. Dørtelefon og alt det her. Så kommer vi ud i køkkenet. Køkkenet, ja, det har det skal bruge. En hel masse skab, ikke så mange skuffer. Har fået gasblus igen, hvilket jeg er utrolig glad for. Ja, og så kan det faktisk tænde gas selv, eller ikke tænde gnist selv. Det kunne mit gamle ikke. Så det interessante så ved det her køkken er, at det går sådan direkte ud til stuen, hvor jeg så har fået et glasbord, takfo. Og så, ja, over hjørnet, der skal så komme en sofa på et eller andet tidspunkt i slutningen af februar-agtigt. Et billede, jeg har fået af den kære gamle mor, og en skink, hvad hedder det, et eller andet til fjernsynet. Ja. Ja. Vi går ind i værelset, har skrivebordet, hvor jeg kan sidde og lave alle mine ting og sager. Skabsplads og min nye seng. Dejlig nye seng. Kæft, den er god. Solgt. Så kommer vi ud i det her lille mærkelige, underlige rum, som er sådan, jeg ved ikke helt, hvad de har tænkt, at det skal være. Det hedder et kammer, men det hedder, jeg har alt mit lort herude. Rum. Eller soverum, om man vil. Vender os rundt. Jamen, badeværelse. Har også de fornødne, har lige fået et skab op. Toilet, bad. Ja, hvad man nu har gået for. Sjov nok, bad og vand. Og så ud til bagtrappen. Der er ikke skide meget at se derude. Så det er sådan, som jeg bor nu. Det kan jeg sgu ikke klage over. Så det var rundturen.